Du lytter til DR's langbølgesender på 243 kHz. Vi læser en erklæring til det danske folk. DR har sendt på langbølge i næsten 100 år fra 2 høje radiomaster i Kalundborg. Danmarks Radio, København, Kalundborg. Men internet og satellitforbindelser har gjort teknologien utidssvarende. Ja, det er klart. Ja, så fra årsskiftet ophører DR med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. Og her slutter radioavis. Fremover vil indhold, der tidligere blev udsendt på denne frekvens, kunne findes andre steder. Noteringerne, børskurser, rare-noteringer og de meteorologiske meldinger. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvor du finder de programmer, der i dag sendes på langbølge. Røg dem! Rejs dem! Vi læser en erklæring til det danske folk. DR har sendt på langbølge i næsten 100 år fra 2 høje radiomaster i Kalundborg. Danmarks Radio, København, Kalundborg. Men internet og satellitforbindelser har gjort teknologien utidssvarende. Ja, det er klart. Ja, så fra årsskiftet ophører DR med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. Og her slutter radioavis. Fremover vil indhold, der tidligere blev udsendt på denne frekvens, kunne findes andre steder. Noteringerne, børskurser, rare-noteringer og de meteorologiske meldinger. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvor du finder de programmer, der i dag sendes på langbølge. Røg dem! Rejs dem!